11. september 2001. Verden så på i chok. I stedet for at analysere situationen og tænke rationelt, kastede alle sig ud i en masse psykose og hævntørst. Øjeblikkeligt og enstemmigt udråbte verdenspressen Osama bin Laden til gerningsmanden. Helt uden beviser. Afghanistan blev invaderet, og jagten gik nu ind på verdens mest eftersøgte mand. Utallige påståede terrorister blev fanget og overført til flådebasen i Cuba. Det berygtede Guantanamo-fængsel. Her blev fanger lænket som dyr i små bure på ubestemt tid, uden rettigheder. Uden anklager, uden retssag kom de til at sidde her i årevis. De demokratiske værdier, som vi havde kæmpet for i århundreder, blev nu trampet ned og latterliggjort i terrorbekæmpelsens navn. Fanger blev behandlet fuldstændig i strid med menneskerettigheder og international lov. Noget vi havde kritiseret Kina og Sovjetunionen for tidligere. Nu var vi selv en del af den samme ondskab. Dem, der vil opgive grundlæggende frihed for en smule midlertidig tryghed, fortjener hverken frihed eller sikkerhed. Benjamin Franklin. Den amerikanske Patriot Act blev i al hast stemt igennem, uden kongressen havde fået en chance for at læse den igennem. Terrorlove blev i panik indført overalt efter pres fra USA. Al sund fornuft og logik var væk. Selv i Danmark blev der nu givet grønt lys for ulovlige aflytninger, arrestationer og frihedsberøvelser uden dommerkendelse. Metoder brugt af daværende Stasi, Østtysklands forhadte hemmelige politi. Vi er på vej til et samfund, som ikke længere bygger på retsstatens principper. Birgitte Kofod Olsen, Institut for Menneskerettigheder. Er det jo faktisk at skyde gråspurve med kanoner uden at ramme gråspurvene. Forstået det hen, at de personer, som man gerne vil have fat i her, det er personer, som er meget sikkerhedsbevidste. Forstået det hen, at de ved jo ganske udmærket godt, at det ikke er deres egen PC og deres egen mobiltelefon, man skal bruge. Vi er dybt betænkelige ved den måde, regeringen forvalter menneskerettighederne på. Sammen med førende jurister, tidligere PET-chefer og menneskeretseksperter er vi nået til den erkendelse, at det er gået for vidt. Amnestys pressechef Ole Hoflund. Olaf Jørgensen, der er afdelingsforstander i forvaltningsret ved Danmarks Journalisthøjskole, kalder terrorpakken for et alvorligt skred i retssikkerheden, og han advarer om, at loven på afgørende punkter er i klar modstrid med menneskerettighedskonventionen. Alligevel nægter politikerne med Lene Espersen i spidsen at rokke ved terrorloven. Jonas Christoffersen, der er cand.jur. Og adjunkt ved Københavns Universitet, deler opfattelsen af, at justitsministeren har været uimodtagelig for kritik, og at stort set alle indvendinger er blevet fejet af bordet. Tidligere KZ-fanger og modstandsfolk viste deres afsky over for terrorlovene ved et arrangement på Rådhuspladsen i København. Søn af modstandsmand, Horserød Stuthofforeningens formand Anton Nielsen siger: terrorloven er gået for vidt. Lighedspunkterne mellem modstandskampen under 2. verdenskrig og nu er alt for mange. Formålet med terrorlovene er at lukke munden på oppositionen og indgyde angst i befolkningen, så kun de få tør sige deres mening. Aaron Russo, filmproducer, måske bedst kendt for Bossen og Bumsen,
og ikke mindst filmen Freedom to Fascism. Aaron var personlig ven af Rockefeller. Han fortæller her, hvad 11. septembers terrorangreb i virkeligheden handler om. Can you be specific about when you met Rockefeller, how it happened in these discussions? I met Rockefeller through a female attorney I knew who called me up one day and said, one of the Rockefellers would like to meet you. I had made a video called Mad as Hell, and he'd seen the video and wanted to meet me and knew I was running for governor of Nevada. So sure, I'd love to meet him. And I met him and I liked him, and he was a very, very smart man. And we used to talk and share ideas and thoughts. And he's the one who told me 11 months before 9/11 ever happened that there was going to be an event. Never told him what the event was going to be, but there was going to be an event. And out of that event, we were going to invade Afghanistan to run pipelines from the Caspian Sea. We were going to invade Iraq, to take over the oil fields, establish a base in the Middle East, and make it all part of the New World Order. And we go after Chavez in Venezuela. And sure enough, later 9/11 happened, and I remember he was telling me how you're gonna see soldiers looking in caves for people in Afghanistan and Pakistan and all these places, and there's going to be this war on terror, which is no real enemy, and the whole thing is a giant hoax, but it's a way for the government to take over the American people. He told you it was going to be a hoax. Oh yeah. There's no question. He says there's going to be war on terror, and he's just laughing. There's no who are we fighting? I mean, why do you think 9/11 happened, and then nothing's happened since then? Do you think that our security is so great here that these people who pulled off 9/11, who were able to can't knock down another plane? Come on, it's ridiculous. Før i tiden var medier og presse begrænset og kontrolleret af de få. Det var derfor let at styre og bestemme, hvilken viden og informationer befolkningen fik kendskab til. I dag har internettet med den eksploderende alternative presse vækket millioner op. Og de officielle nyhedsmedier har stille og roligt mistet deres magt, indtjening og troværdighed. Flere og flere kompetente faggrupper kræver nu en ægte uvildig undersøgelse af begivenhederne omkring 11. september. Lærte, piloter, brandmænd, arkitekter og ingeniører. Selv i Danmark har vi en 911-gruppe. Dødstallet er foreløbig nået op på 150, mens 1500 er meldt kvæstet. Internationale forskere har fundet spor af sprængstoffer i ruinerne af World Trade Center. I en ny videnskabelig artikel får det forskerne til at konkludere, at det formentlig ikke var sammenstødende med de 2 kaprede fly, der i 2001 fik World Trade-tårnene til at kollapse. Der er ikke så stor nyhedsværdi i det her, som du måske tror. Fordi at de 3 skyskrabere blev revet ned, det er der 100.000 af mennesker over hele verden, der ved. Fordi det har været krystalklart længe af mange andre grunde, end jeg kommer med her. Det her, det er kun det sidste søm i kisten. Det var da jeg så bygning 7, som er den 3. skyskraber, styrte sammen. Da jeg så den første gang, fordi den styrtede ned 7 timer efter tårnene. Og der var altså kun 2 flyvemaskiner.